Velkommen. Der skal vi spille Minecraft. Ja, og det er nu engang tid til Gamer Boys. Ja, hej. Okay, så Hvordan er det nu? hej. Vi skal lige spille lidt Minecraft. Og så tænker jeg bare, at vi går i gang. Lige om lidt kommer det. Okay, lige om lidt kan I komme til at se mig spille Minecraft. Det kommer I til at kunne se. Er du klar? Ja, der er i gang. Okay, sådan. Så vi er lige gået ind på en ny. At skaffe træ. What the fuck, det lægger hår til, mand. Pisse underligt lige nu. Nå. Bam! At sætte træ. Ej, lad være med den der stemme. Lak. Læg at skaffe træ. At lægge træ. At skaffe træ. Wow. Læg træ. Lægge træ. Lægge træ. Lægge træ. Lægge træ. Birketræ. Au, min arm. Ja, jeg fik sgu da også ondt i min arm. Bum. Bim, bum, bum, bum. Bum. Bum, bum, bum. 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 Hvad mangler vi her? Ja, okay. Bum. Ja, og som sagt, så har vi ikke nogen computer lige nu. Så vi spiller på vores farfars. Der er Rasmus' hoved. Bum. Bum. Hånd. Mus. Computer. Den der. Hvornår holder vi for den her episode? Ikke allerede, mand. Du er så heller ikke så lang tid, jeg nåede at spille, Rasmus. Du spillede sådan cirka i 10 minutter. Ja, der går 3 minutter. Ja, og jeg er lige kommet i gang, jo Kasper. Så jeg kun spillede cirka... Jeg spillede cirka 4 minutter eller sådan noget. Du spillede også meget inden og efter og sådan noget. Nå. World of Warcraft lag. Og så siger vi bare, Gamer Boys, ikke signing off. Gamer Boys. Ikke signing off. Ja. Her har du da været, har du ikke? Nej. Jo. Nice sted. Nå, jo, du er Ja, vi druknede os selv. Vi havde ikke noget på os. Ja, så det kunne være lidt meget. Jeg havde ikke opdaget kul. Jeg ved, om det er først, der sprunget nu. Vi skal lige have et stykke til, tak. Bam. Bam, bam. Bam. Ja, Bam, busse. Jeg er en haletusse. Når du ej, for jeg
smukker sig. Man kan næsten ikke se det, Rasmus. Det kunne de altså heller ikke før. Det er fordi, at det er mørkt. I må altså lige sige til... Og der er som sagt ikke snyd til... det var der i den anden, men ikke i den. Nej. Hey, kylling! Hvad er der? Kylling! Du må ikke dræbe mig. Jeg synes, jeg hørte en hest der. Det kan sagtens være. Der er mange kyllinger. Kugling. Ej, nu ved jeg, hvad vores badge, hvad der skal stå derpå. Kylling! Og så kanaltraileren. Kylling! Kylling! Mig, der siger bagak. Kylling, kom her! Nej, det er mig, der vil sige. Jeg ved ikke, hvor det der bagak, det kommer fra. Også vel. Nu vil I se rullegon. I nåede ikke at se den. Nej. Vi holder. Hvorfor? Der er gået 6 minutter. Okay, vent lidt. Okay. Nej. Gamer Boys, signing off.